Hey, hvor langt er vi nået? Hvorfor har jeg fået den ned af under? 12 er vi været igennem. Det er 13 vi er nu. 12 så har er vi. det 12. hul. Yep. Det er rød. Stav. Der er ikke nogen, der kan se dig på det. Kan vi lige... Takker. Nej, det er Nej! Stå stille! Hold du stiv, mand! Og glas, kom. Hold glas. Nej, det er glas. Nej. Okay. Hvor er fuld. Nu har jeg fået fregner. Ja, det er Torbjørn, der hælder op af en... Hvad, Torbjørn? Hvad er det, vi smager på? Det var en ærø stout. Ærø Stout. Hvornår er den fra? Ærø. Hvornår er den fra de sås? 2004. 2004. Ej, det er jo en Der er den genopstået. Det er en Smag lige på den, Torbjørn. Giver den mening. Mit glas er lidt langt væk fra mig. Jeg har fået stout fregner. Så smag lige på den. Jeg vil sige, det er en rigtig stout. Der er ikke så meget dybde i den. For der er ikke så meget brus. Det smager nederen. Nej. Jo. Der er ikke så meget humle. Den er dømt ude. Så Jesper, Gom har døbt den ud. Gommen har dykt den ud. Hvis der var en ørød nu, så skulle de hjem. Ja, lige rundt går.